Det mest spændende projekt, jeg har været med på her, er udstillingen på Louisiana, hvor vi har lavet de her to flowercup-konstruktioner, og så arbejdet med dagslyset. Det der med alligevel at kunne gå mellem forskellige skalaer og prøve noget, som var meget anderledes, end hvad jeg havde forestillet mig, at jeg kunne komme ud for. Det var super fedt. Noget af det vigtigste, jeg tager med mig herfra, det er måden at indgå i team work på. Og hvordan man ligesom har en bred vifte af specialister, som man kan bruge i det her teamwork. Jeg valgte den her tegnestue, fordi den har en mere international præg. Og der er muligheder for at kunne få lov til at komme ud på de andre kontorer.